Nu er der ved at komme nogle bud på, hvad det her sjov, der står her ved siden af mig her, hvad det skal blive til. Og de fleste bud, det går ud på, at det skal være foden til et fuglehus, eller sådan et foderhus til fugle. Og det kunne det også meget nemt være, fordi nu er jeg snart ved at have lavet en frygtelig masse mere eller mindre sjove udgaver af, hvordan er sådan et foderhus, det kan se ud. Altså min personlige favorit er stadigvæk den, jeg lavede med, hvor at toppen af den var en kopi af den der skurvogn, som bonderøven han har. Men det er så ikke foden til et fuglehus, og det kan man også godt se, hvis jeg tager det her, som står her ved siden af, og så stiller den her over ved siden af, så synes jeg i hvert fald, at den mangler lige lidt i højden. Der er så også kommet et par andre bud på, hvad det kan være, og en af dem er blandt andet, at det er stolpen til en seng, men det er det så heller ikke. Der er så ikke nogen af de bud, der er kommet endnu, som overhovedet er tilnærmelsesvis i nærheden af, hvad det er sjovt, at det skal blive til. Nu starter jeg godt på at lave den anden dag, fordi at, det var så nok først i går, jeg lagde billederne op af den, fordi i går der lavede jeg ikke noget som helst her i værkstedet. Og i dag der har jeg så heller ikke lavet noget som helst på den her, fordi jeg er ved at lave noget helt andet. Og det, som jeg er ved at lave i dag, det er så den, som står her. En udvidet udgave af den der redekasse, som jeg lavede for nogle dage siden. Og det var så meningen, at den han skulle have været så stor, så det kunne bo tre familier i den. Men i dag så fik jeg så fat noget mere af det her plade til at lave taget med. Og så fandt jeg så ud af, at det var så ikke langt nok til, at der kunne være plads til tre. Så det blev kun til to, men det er så også fint nok. Det blev rigtig godt. Som jeg også sagde for nogle dage siden, så er det ikke første gang, jeg har lavet sådan noget som det der. I hvert fald ikke den, som står derovre, fordi at, det er faktisk næsten en kopi af nogen, som jeg lavede sidste år. Sidste år der lavede jeg fire, næsten med en til den der, hvor de tre af dem blev malet hvide, og så var der sort dekratag på. Og den sidste af dem, den blev så malet svensk rød og hvid, og så også med sort dækkertag. Og det er sådan, vi har til at sidde nede på vores legehus. Og det gør den så ikke nu, fordi jeg har den faktisk lige her. Jeg var nede og pille den ned her i eftermiddags. Og den ser så sådan her ud, og det her det er så faktisk egentlig prototypen, kan man sige. Det var den allerførste lavet. Og det, som der så er forskelligt for med den her så til de andre, og det kan man måske se, hvis jeg kan være så heldig at få den til at man kan se det her. Så er de lister, som sidder herinde imellem hjørnelisterne, de er meget smallere. Hjørnelisterne her, det er det samme mål, som dem, de sidder oppe. Men dem her, de er nok kun 6 mm eller sådan noget sådan cirka. Og det er det så også her på siderne. Og det er så fordi, det er sådan designmæssigt, eller hvad man skal sige, skulle passe ind i det der billede af, hvordan vores legehus ser. For den er beklædt med sådan nogle profilplader. Og det er faktisk også blevet rigtig fint at se på, når den sidder der på vægen der. Men nu har jeg så fået sådan et sjovt lille sæt her nu med de her to redekasser der, og så det her foderhus her, hvor det i hvert fald taget er det samme. Og nu skal jeg så blive enig med mig selv om at jeg skal give mig til at male dem på et eller andet tidspunkt, eller hvad jeg gør, men det er så problemet her om vinteren og male noget, så det bliver helt ordentligt, fordi at nogle gange har jeg så godt nok lånt vores legehus, fordi det er isoleret både i gulvet og i vægen og i loftet, så har jeg nogle gange knaldt en varmeblæser ind i den sådan en dag eller en halv dag, så bliver der sådan en god temperatur derinde, og så kan man godt stå og male lidt derinde, men det ved jeg så ikke helt om jeg gør det endnu, men nu er der i hvert fald sådan et fint lille sæt her, og det var det.